Jeg vil lige sige, at din mate kun havde 1 i liv. Det var fandme en haze. Jeg troede, det var CT, der havde 1 i liv. Nej. Nej, du kan smide en AK, hvis det var. Det bliver ikke. Der ligger en AK. Nå, sagde den. Lidt der af ved i midten. Videre. Gå midt. Jeg måler lige close. En holder B med en. Nej! Fuck, mand. Der stod du. Ja! Det er modtaget. Så kommer en derfra. Er du godt, det der, Arne? Var det der, Arne? Jeg står bag strengen. Sådan der, Arne. Ej, yes, i rundt.